dag vil vi lave en lille video om min server, og ham her, han hedder Andreas, og han er vildt unormal. Som I kan se, så har vi 3 åbne steder, man kan komme hen til. Warp, som der ligger warpsene, der ligger herude, som tilfældig free, jail, og så spawn. Jeg kan komme så langt med det. Og så free, det ligger lidt længere, det ligger en del væk herfra. Klikker lige på den der. Sådan der, så er vi her. Okay. Upti, det er free. Så fri ligger lidt længere herude af, men det er da ligegyldigt. Og så går vi lige til spawn, og så vi kan se Nodus, men det er lige meget. Hey Andy, der er ikke noget. Hvor klam. Det skal være spawn, det virker ikke. Nej, det gør det ikke. Og sådan der, sådan der. Okay. Kom lige spawn, Andy. Så har vi PvP. Det mest niceste sted, eller der kommer et mega nice sted. Det her. Og Hvor er du, Alex? Hvor er du? jeg flyver lige rundt og viser det her sted, din abe. Nå okay, men det er en villagerby, som I kan se, man PvP'er i. Og så er det her, og jeg skal ikke tage over det her, det er bare sådan et sted, hvor dem som der er vagter for at, ja, du ved, hvis man prøver at hacks eller et eller andet, så ordner jeg det. Og så, det var faktisk en idé, YouTube. Det var, okay, nu kommer det igen. Undskyld, nu, det er fordi, at nogle gange, når det regner ind på serveren, så bliver den lidt langsom. Og Andy, du kommer lige ved siden af mig, okay? Hvor er du? Jeg er lige nede, jeg er henne, hvis der er en spawn. Okay, men stiller lige, okay, du stiller lige der, hvor jeg står, okay? Og så hopper vi, okay? 3, 2, 1, 2, 3, hop, vi ses, YouTube.